Ja, vi har jo lige Lødt. Han sover her. Ui, han snakker lidt. Det er en stor torsk, han har lang. Kom så. Det er en torsk, han har den snart. Og vi ser jo Lødt til selv. Han ligger på sofaen. Vi tager lige op på den anden ende. Vi tager lige fra lampen her. Så vi se, han ligger på sofaen. Og han ligger der jo som en sømand. Det kønner han ikke jo. Tager han noget ind eller hvad? Er det luft? Eller er det en solsil? Det er nok der var en torsk.